så er det altså nede imod sydsiden, at der skal sparkes. Og det er Vålerenga, som får lov at starte. Kan jeg se Sønne Jensen med nummer 17, der trasker ned sammen med Naja Barnsjær. Nej, det passer ikke. Det er ikke Sønne Jensen, der går til den her. I stedet for med nummer 11, Ingebjørg Sigurðardóttir hedder hun, islændingen, som har et meget, meget, meget vanskeligt efternavn at udtale. Men ikke desto mindre dygtig, dygtig midtstopper på 23 år. Debuterede som 13-årig i den islandske bedste række. Og helt uhyggeligt. Startede så tidligt med seniorfodbold, men jeg synes, hun har spillet en god kamp sammen med Stine Ballisager nede i det centrale forsvar. Nu skal hun sparke strafspark. Og vigtigheden er at komme godt fra start. Den kender vi jo selvfølgelig. Der ligger et psykologisk pres på modstanderen fra starten af, men lad os håbe, at Naja Barnsjær har smurt handskerne. Og lad os kigge på det her Vålerenga, der altså åbner. Og den der, ja, den bliver sparket forholdsvis sikkert ind. I hvert fald umiddelbart uden chance for, for Barnsjær inde i målet. Og 1-0 til Vålerenga her. God start for dem. Agnete Nielsen løber i rask tempo ned for at gribe fat i kuglen. Og det er altså over for sin gamle holdkammerat Hanna Siebert. De to tørner ud for Tuna Jørring. Sammen og vandt altså pokalturneringen her på Brøndby Stadion tilbage i 2019. Nu står hun altså over for Hanna Siebert. Agnete Nielsen. Ja, det ligger hun ganske fint ind oppe i toppen af målet. Uden chance for den amerikanske keeper. Og det kan godt være tilfreds med det spark der. Og 1-1. I straffespark 2-2 samlet. Så er det. Det er Jana Stefanovic, som altså gjorde det til 1-0 i den ordinære spilletid. På straffespark begået af Mille Geil. Nu skal hun forsøge at gøre det igen. Scorede sikkert imod Barnsjær første gang. Lad os se på det her. Den her gang høvler hun langt, langt, langt op på sydsiden. Og det kan vi jo godt lide, for det betyder, at der er fordel Brøndby. Og virkelig et sløjt spark. Sammenholdt med, hvad hun leverede i første halvleg. Ellers en blindende spark til, ikke hun råd over. Det viser hun altså ikke her. Og det betyder fordel til Hasbo og Brøndby. Og Hasbo, hun må hun må altså have noget selvtillid at trække på. Spillede en stor anden halvleg, også en fin forlænget spilletid, var altså hende, der udlignede. Og det første mål, hun leverede, var selvfølgelig vigtigt. Det her er næsten lige så vigtigt, hvis hun kan få sætte den ind bag Hanna Siebert. Asbo er udplaceret stille og roligt. Siebert i målet, der går sådan lidt laissez-faire til den ene side, og så kan Hasbo det lovligt lægge den over til venstre for hende. Og samlet 3-2 nu til Brøndby. God udvikling på den her straffesparkskonkurrence. Så er det Janni Thomsen, der lister ned for at skulle afslutte på landsmand Naja Barnsjær. Jeg synes, Thomsen har spillet en god kamp her. Nu skal hun krone det med en scoring på straffespark. Lad os se, om hun har nævnerne til det. Janni Thomsen. Og den der er da. Han er så hårdt sparket, at hun kan ikke nå ud til den, Barnsjær. Det trods for, at hun har altså valgt rigtigt. Og lidt kunstig åndedræt her til Vålerenga. Og så er det altså Mrs. Brøndby hedder hun selvfølgelig, Nana Christiansen, som har gjort så meget godt for klubben igennem så mange år, scoret så mange mål, både nationalt, men også internationalt. Her skal hun score et meget, meget vigtigt europæisk mål. Nana Christiansen, der ikke har spillet den bedste kamp. Lad os se, hvad hun gør her. Nana Christiansen, ja, den sætter hun! Helt uden chance for Hanna Siebert nede i højre hjørne.
meget, meget, meget tørt. Sparket ind af topscoreren Anna Christiansen her. Vigtigt at holde fast i føringen her. 3-2 i straffesparkskonkurrencen. Der ligger selvfølgelig kæmpe pres på kvinden her, Sønne Jensen. Som jeg synes har været en af profilerne for Vålerenga. Stor rutine, norsk A-landsholdsspiller osv. Kan hun stå for presset her? En redning nu vil virkelig stille Brøndby i en god position. Lad os se, Sønne Jensen kommer her med afslutningen, og den der ligger hun altså også relativt sikkert ind. De har ikke rigtig været i nærheden. Målmændene på nogle af afslutningerne nu. Husk på, Stefanovic smed den altså langt over målet. Og ingen redninger endnu. Men hvis Mille Geil kan sætte den her. Og der er altså matchbold til Barnsjer og Brøndby. Husk på, det er en plads i 8-finalen, vi spiller om. Mod store navne som Lyon, PSG, Chelsea, Wolfsburg, Atletico Madrid osv. Mille Geil, kom med den. Og det sætter hun, ja. Hun er altså ikke i nærheden af den derinde. Hanna Sieberts, virkelig nogle kvalificerede spark. Mille Geil, ja, som fjerde målskytte. Fra 11 meter pletten og 5-4 nu. Og nu er der, hvis man kan tale om pres, ja, så er der altså pres på kvinden med nummer 9 her, Rikke Nygaard, som stepper op og tager ansvaret. Femte skytte for Vålerenga. En redning nu fra Barnes her, så er Brøndby videre, så vi to danske hold videre. Lad os se. Rikke Nygaard udplacerer Naja Barnes her. Og udligningen i hvert fald for en kort stund her. Og så kommer hun. Tirine Lamti, som altså blev skiftet ind med få sekunder tilbage. Af den forlængede spilletid. Nu skal hun afgøre det for Vestegnsklubben. Tirine Lamti, 25 år, over for Hanna Sieberts. Ligeledes 25 år. Hun bruger god tid på at lægge den til rette her. En scoring nu, og Brøndby kan juble. Tine Lamti, hun scorer, hun ser den op i nettaget, og kæmpe jubel. Og stor krammeri selvfølgelig dernede på grønsværen. Det kan ikke være anderledes. Brøndby er videre til 8-finalerne i Champions League. Se de her senere. Det er jo helt fantastisk, at Brøndby får slået de norske mestre ud via en straffesparkskonkurrence. De var helt ude i tårne undervejs og havde næsten ikke noget håb at klynge sig til. Men de er altså videre efter et drama. Uden lige, så er det Tirine Lamti, som selvfølgelig skulle blive en stor held for de blågule. Hun går dernede og tager det meget stille og roligt, Tirine Lamti. Uddeler et par krammer, men de er altså videre, Brøndby. Og det glæder vi os rigtig, rigtig meget over. Sammen med de her piger, og selvfølgelig Per Nielsen, som fik justeret tingene, da det så aller værst ud. Så leverede de altså en god anden halvleg og fik trukket ud i straffespark, hvor en misser fra Stefanovic altså blev udslagsgivende her. Og som talte cifrene, de viser 6-5 samlet set til Brøndby IF. Der er altså med lodtrækningen på tirsdag. Sammen med Fortuna Jørgen. Og bliver det spændende at se, hvem de to danske hold de trækker i 8-finalen af Champions League. Puha, det var noget af en omgang, vi fik serveret her på et rockholdt Brøndby Stadion. Det er ikke blevet varmere, på trods af de herlige billeder, vi har fået at se her.